Og der blev jeg ringet op af min chef og spurgte, kan du ikke prøve at se, om du kan få Jonas Vingegaard til at komme? Og jeg var sådan, jeg vil gerne prøve at tage dem med dem, og så det foregår gennem Trine, hans kone. Mm. Og jeg skriver med hende frem og tilbage, og siger, hvad tror du? Jamen, det gider han ikke, men jeg skal nok få ham overtalt. Så mødte jeg hende ned til Lombardiet, og så er jeg sådan, altså, prøv nu, det er jo en kæmpe fest. Mm. Ja, men det var de ikke så meget til. Sådan, men, altså, kan I så bare komme og drikke nogle shots med kronprinsen? Hvor hun bare svarer, altså, vi er nok bare mere til at bare drikke en flaske rødvin derhjemme, ikke? Så det er jo bare sådan, de er. Ja, det er sådan, altså, ja.